Hej, jeg hedder Brian Mark. Jeg har hoppet i køkkenet hos GastroTools. I dag, der skal jeg vise jer verdens nemmeste sauce, og måske mest alsidige sauce, en sauce blanket. Vi starter med 100 gram smør. Smøren, den skal vi have op og koge, og den koger vi sammen med vores hønsefond. Hønsefonden, den er trukket med persillestilke. Altid få noget liv i saucerne igen, og det kan du gøre ved at lige trække lidt krydderurter eller peber, hvor vi gerne vil have. Og der skal vi bruge ca. 100 gram hønsefond også her. Hønsefond, smør skal koges op. Til dem skal vi bruge 2 æggeblommer, og det frier vi lige for viden her. Og en god spiseske fuld creme fraiche, gerne så fed som muligt. Vi skal have peber i, vi skal have salt i, og vi skal have vores eddike. I det her tilfælde har jeg lavet en estragon eddike, cirka en spiseske fuld. Vi pisker herligheden sammen. Hønsefongen og smøren er næsten ved at være på kogepunktet nu. Og så skal vi have hele massen stavblandet over i æggeblommerne og creme fraichen, og så får vi en cremet sauce ud af det. Smør, hønsefong er nu på kogepunktet, og det er nu, at vi skal have den stavblandet ned i ægge creme fraiche massen her. Stille og roligt ned med smøren og hønsefongen. Og så får vi sådan en cremet konsistens på saucen. Som sagt er det her en sauce, som er ret alsidig. Den går til fisk, kød, fjerkræ og måske verdens nemmeste. Vi stavblander den godt igennem. Og vi er klar til servering. Det her, det er verdens nemmeste sauce, og måske mest alsidig. Smager eventyrligt. Prøv det.